Goddag, goddag og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til min kanal. Hvornår skal vi have kage? I dag, der har jeg jo lovet, at jeg skal vise jer, hvordan jeg sætter de her øjenvipper på, som poppede helt op for mig sidste gang. Så det vil jeg gøre, når jeg lige har lagt en base. Og så vil jeg fortælle jer, fordi jeg ved nemlig, at der er rigtig mange, der har spurgt nede i kommentarfeltet, hvorfor er det lige, at du hedder Carla? Ja, de kan nemlig se, at jeg havde Sisse engang, inden dengang jeg lavede Far til 4-5. Og det vil jeg fortælle jer lidt om, fordi jeg nemlig har mødt min far. Det har noget med det at gøre, det vender vi tilbage til. Så jeg lavede en lille film om ham. Først og fremmest, det hele springer ligesom ud i det her med, hvorfor har jeg skiftet navn? Hvorfor hed jeg engang Sisse? Hvorfor hedder jeg Carla nu? Og der er det simpelthen bare sådan, at det er fordi, at dengang jeg var lille, der havde min mor en kæreste, som hed Bent. Altså det, der var sjovt, det var, at han havde lovet sig 5 år ældre, og hun havde lovet sig 5 år yngre, så de troede begge to, de var 25 år. Og min mor, hendes største ønske, det var at få et barn. Så blev hun altså gravid, og han var jo kun 20 år gammel, så han var alt for ung til at være far. Det, der så rent faktisk skete, det var, at min mor, hun flyttede på et tidspunkt. Hun var træt af at være reklametegner, det var hun dengang. Så flyttede hun til Nykøbing Sjælland med en veninde, fordi at de bare ville være derovre og male. Og tilfældigvis, så ham her Bent, som min far, han var så også flyttet derhen. Og han var blevet kæreste med en, som, hvor de begge to var flyttet derhen og startede deres egen lille familie op. Så fordi at vi begge to boede i Nykøbing Sjælland, så jeg ham jo så, mens jeg var lille og gik i skovbørnehave og legede med grænkogler og hvad vi er, ikke? Men da vi så flyttede tilbage til byen igen, så jeg ham ikke så meget. Og så gik der nogle år. Og det, der så skete, det var, at min mor, hun begyndte at snakke med de her gamle veninder, hun havde fra dengang, hun havde sit eget reklamebureau. Og der var der en af dem, der så et billede af mig og var sådan, ej gud, hvor hun dog bare ligner Dres. Kan du ikke huske ham? Dres, sagde min mor så. Ham havde hun glemt alt om. Og efter at hun så havde set det med den her veninde, så kom hun bare til at tænke på, ved du hvad, jeg var faktisk sammen med Dres til en julefrokost engang. Altså, det er virkelig kritisk, ikke? Fordi man må jo ikke være sammen med andre, når man har en kæreste. Men fordi at min mor, hun ikke rigtig var kæreste med ham der Bent dengang. De så bare hinanden lidt, og det var ikke sådan alvorligt, kan man sige. Så var det, ja, det var ikke okay, men altså, hun var simpelthen sammen med hinanden. Det, der så sker, det er, at min mor, hun tager kontakt til ham, som vi troede var min far, Bent, og så til ham her, Dres, og får taget blodprøver. Og det viser sig så, at Dres, han er min far. Han har 3 børn. Og han beslutter simpelthen, at vi ikke skal ses. Så sker der ikke så meget mere i den her farsag, andet end at nu ved jeg, hvem der er min far. Jeg ser ham ikke, men jeg ved det. Jeg ser heller ikke Bent så meget længere, fordi han bor så langt væk, og vores kontakt den glider ligesom også ud i sandet. Men jeg ser stadig hans 2 piger, som jeg holder rigtig meget af. Jeg har heller ikke set dem i lang tid, men jeg ser dem en gang imellem. Så kommer vi til det med navnet, fordi det, der faktisk skete, dengang jeg blev født, det var, at det var Bent, der havde fået lov til at bestemme mit navn. Og han ville gerne have, at jeg hed Sisse. Men fordi min mor altid har gerne ville have, at jeg hed Carla, så fik jeg lov til at skifte navn, hvis jeg ville. Så det gjorde jeg. Jeg fik det faktisk også tjekket hos en numerolog. Sådan er jeg også sikker på, at det havde en god numerologisk værdi. Og til dem, der ikke ved, hvad en numerolog er, så er det sådan en, der kan sige lidt om, hvad for nogle værdier ens navn har, og så sat i forhold til, hvornår man er født, og alt sådan noget. Sådan at man har en positiv energi i sit navn. Det, der så sker sidste år, der flyttede jeg til LA i et halvt år, fordi jeg skulle i praktik. Og lige inden jeg tager afsted, der møder jeg simpelthen min bror, Carl. Ja, og det, der så sker nu, det er, at nu har min lillebror Carl ligesom talt med min far, og han er faktisk begyndt at ses med mig igen. Og det er jo ret vildt. Jeg har ligesom også bare tilgivet ham, fordi at der er ikke nogen, der er perfekte, og folk tager nogle lortede beslutninger nogle gange, men altså, hvis man gerne selv vil være glad, så bliver man nødt til at kunne tilgive. Vi ses en gang om måneden, også sammen med mine søskende. Jeg har to lille søstre, som er mega nice. Og de ligner mig også ret meget, så det er sådan ret skægt at møde dem. Og derfor, mine damer og herrer, har jeg lavet en lille film om min far. Så at I kan se, hvad han er for en. Ja, se med en gang, og så når vi kommer tilbage, så skal jeg nok vise jer, hvordan jeg tager mine øjenvipper på. Min far, han lever af at tegne.
og han bor midt ude i skoven. I Rødvad. I dag der skal han løse en opgave for et firma, der hedder Egelund. Og så bliver det hendes logo, så skal hun have sådan et eller andet, der har sådan noget med noget egeblad og et eller andet. Eller andet. Og så kan man finde sådan en børge herude i naturen, som et sådan et, et lille billede på Egelund. Så skal man sidde der lige så stille og roligt drikke kaffe, så er det sådan en der. Altså det der med at kaste sig ud i at tegne ting og sager ude i naturen, det er jo noget, man selv gør af egen drift, fordi man kan simpelthen ikke lade være. Naturen kalder sådan set på en og siger, hvor du er, ud og tegne. Men det, jeg egentlig allerbedst kan lide, det er at få en stillet opgave, altså noget, jeg skal lave. For eksempel det her med at tegne i retten, det er fedt. Eller en bogforside, eller hvad det nu kan være. Det kan også bare være nogle, kan du ikke tegne et billede af vores hus, eller et eller andet. Det må jeg indrømme, at selvom det lyder meget simpelt, så er det altså sjovt at tegne noget som en opgave, som folk stiller i. Det kan jeg altså bedst lide. Hvis man skulle fremhæve noget, så skulle man lave en sort baggrund. Jo, det er rigtig godt. Så får du altså knald på drengen. Det er sikkert at være så lige op til. Det, nogle gange kan det være meget fedt, at man bare holder en vis afstand til formen. Sådan, så det bare vækker man lige motivet lidt her, må man sige. Ikke? Kan jeg sige det? Hvornår skal vi have kage? Det er det bedste spørgsmål, der er blevet stillet indtil videre. En tegning i dag, så skal det fejres. Så skal vi fandme have fest, mand. Så er der tegning. Ja. Ja, og således blev det en god dag. Efter en god tegn. Dagens højdepunkt. Det var jo lige min far, I så der. Nå, men nu er der altså blevet tid til at sætte dem her på. Og det, der skete ligesom sidst, det er ligesom bare, at jeg har klippet dem lidt kortere herinde. Jeg klippede dem herinde i kanten, selvom der var en i min kommentarfelt, der havde skrevet, at man skulle klippe dem herude. Det burde jeg nok også have gjort, men det, jeg nåede lige at klippe dem herinde inden. Så tager jeg bare og putter den på her med vin. Jeg løber tør for vatpinden. Sådan, så kan I se, at der er lim hele vejen rundt, ikke? Så det er sådan noget med at lige holde øjet lidt i ro og så tryk ind i siderne især, sådan at de hæfter ude i hver sin side. Man kan stadig se limen, ikke? Den er ikke helt tørret endnu, men den bliver helt gennemsigtig. Og jeg kan bare se, at den flugter ligesom med min egen linje, uden at irritere ind i øjet. Det er altså en god vippe, det her, kan jeg lige så sige. Ja. Ja, og jeg ved jo godt, at det er en sindssygt personlig video, jeg har lavet i dag. Og måske også lidt sådan, hvorfor gider du overhovedet fortælle os det? Men det gider jeg, fordi jeg også gerne vil have, at I ved, at mit liv er ikke bare en dans på roser, og der er fandme også ting, som er svære. Nu fik I i hvert fald bare lige forklaringen på, hvorfor jeg har skiftet navn, og en introduktion til min far, som jeg jo også selv er ved at lære at kende. Ja, det var det. Så husk at følge med, og I love you.